Miss Winter, de må nu have kendskab til min handling på Gråbrødretorv i eftermiddags. Det har overrasket mig, at hverken radio eller tv har nævnt noget om den. Den kendsgerning og det, at jeg arbejder under det store tidspres, gør, at jeg må gentage en handling allerede i morgen eftermiddag. Jeg føler mig overbevist om, at jeg gør det rigtigt. Ja, han er i hvert fald enig med dig. Tror du ikke, han er en lille smule... Hvad laver du? Kigger på alle dine bøger. Om alt det, der skal laves om. Først. Alt det, der må ordnes, før du kunne drømme om at sætte børn i verden. Har man overvejet, at man rent politisk kunne imødekomme hans krav? Politiledelsen har i eftermiddags orienteret justitsministeren, men der blev ikke givet nogen særlig instruks. Vi har også i studiet forfatteren Niels Winther, der jo er den, der har modtaget disse anonyme henvendelser fra attentatmanden i form af en række kassettebånd. Niels Winther, hvorfor tror de har fået tildelt denne rolle i hans aktion? Ja, Monika, det er kriminalkommissær Høgh. Jeg har givet kriminalkommissæren lov til at se sig lidt om. Og jeg tænkte, at nu må nogen handle. Og denne gang, der skal denne nogen ikke være en af de andre. I øvrigt beder han mig ikke om at lade være med at gå til politiet. Er du klar over det? Det er dig, der har sat ham i gang. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Med eller uden dig. I morgen, der skyder jeg en mand i hans bedste alder. I morgen, der skyder jeg en mand i hans bedste alder. Det er sat mig på tide, mand! Og søger at overbevise dem, der tager beslutningerne, om at atomenergiprojektet ikke må sættes i gang. Jeg skyder i morgen kl. 14. Jeg håber, Winther, at det her bliver min sidste aktion. Er det en læge, jeg taler med? Ja. De har en politimand ved siden af dem, ikke? Ja. Hvis nogen kommer herind, så skyder jeg. Hvad gør vi to nu, Niels Winther?